Hvad skal det smøres til hovedet til WTB, og velkommen tilbage til en ny video. I dag står vi i Randers, vores elskede hjemby. Er det ikke rigtigt, min bror? Jo, min bror. Jeg elsker Randers, og fucking Randers i hjertet, og jeg har fundet ud af, at de bedste YouTuber, de bliver produceret i Randers. Prøv at komme med nogle navn. Alexander Huset, Markus H.D. Ja, det var ikke lige dem, jeg tænkte. Hovedet til WTB og Champango. Og hvad hedder det? Draxil har jeg også hørt, han er fra Randers. Men prøv her, shababs, vi står til lovlig gaderæs, som I kan se. Prøv lige at filme rundt. Der er en masse biler her. Vi har en hel fucking Porsche. Kom. Er det den bil, du skal race i? Ja. Den her? Ja. Hold kæft, det kommer til at gå fantastisk for dig. Ja, det går. Jeg hæber på dig, Har en 600 heste, så det er lidt. Har den her 600 heste? Hold kæft, mand, det ligner også en, der har 600 heste. Den er hurtig. Ja. Den er meget hurtig. Ja, 600 heste, det ved jeg ikke helt, men 600 kroner har den nok kostet. Ja, det har jeg lidt. Er det ikke rigtigt? Det koster okay. Men bare held og lykke med race. Jeg kan godt se, du har en motorcykel der, min ven. Bror, mand, synes du ikke, det er lidt unfair, at elskede, der holder en fucking, hvad hedder det der, cabriolet? Hvad fuck er det, hedder den der bil? Hvad hedder det en bil? Der holder en Clio der, bror, mand, og så kommer du med en Porsche her, elskede. Det er jo ikke fair. Hun kommer og napper mig lige om lidt. Nej, det tror jeg sat mig ikke på. Jeg tror godt, hun napper dig, men jeg tror ikke, hun napper din bil, min bror. Vi går videre, fordi jeg har faktisk en veninde her, jeg har skaffet mig. Og det er sgu da Danmarks bedste kørelærer, er det ikke det? Hvad hedder du? Elisabeth, og hvad hedder du på TikTok? Trafikant kærlighed. Så det, prøv her, dit navn, det giver mig de der vibes, det siger mig. Du elsker biler, trafik, rødt lys, grønt lys, det hele. Altså personligt selv, og mange af mine shababs, vi kan godt lide grønt lys, men vi hader rødt lys. Ja, ikke også, ja. Ja, fuck rødt lys. Prøv her. Vi ikke kan køre rent, så vi ikke kan køre stærkt, uden at man bliver fanget i tiden, og man bliver altså, det er jo ikke sjovt. Men prøv her, hvordan er sådan en smuk kvinde som dig havnet her til det her race, elsker? Sødt sagt. Jamen, det er også, jeg mener det. Det kunne være, vi skulle finde ud af noget efter, ikke? Ej, jeg holder mig single. Nå, for syv, så er det sviske der. Så skider jeg sgu ikke snakke med dig alligevel. Nu elsker du, hvad hedder det, biler, og du elsker... Hvor meget elsker du biler fra 1 til 10? 10. 10, okay. Hun elsker biler fra 1 til 10. Nu stiller jeg dig et spørgsmål. Hvorfor har jeg ikke en fed bil? Prøv at du må... Nej, det er overhovedet ikke det. Hvis du var alene i hele den her verden, ikke også? Ja. Og der var en bil med den dejligste gearstang, og du tænkte, jeg har ikke fået noget i lang tid. Kunne du godt finde på at lige stække den? Nej. Prøv at mig og dig, vi ses derinde, og så ses vi efter det også. Er vi enige? Okay, det er den. Må jeg sige en joke til dig? Og du skal bare prøve at se, om du kan holde masken. Og så prøve at se, om du kan komme med svar, okay? En afghaner, en araber og en somalier hopper ned fra et højhus. Hvem vinder, bror? Det ved jeg sgu ikke. Hvis du tænker det godt om, bror, mand. Somalier eller et eller andet. Nej, samfundet! Ups, fucking. Nå, samfundet. Var den ikke god? Og du grint? Allahu akbar, han grint. Wallah, han grint. Bror, jeg har hørt mange herude til det her race, så når de tænder meget på udstødningsrør. Kan det passe? Ja. Gør du også det? Yes. Okay, bror. Så fortæl mig, hvad for et udstødningsrør i hele verden, du allerhelst vil have? Altså, hvilken bil? Miltek. Hvad for noget? Miltek udstødning. Okay, kan vi lige få et billede op af en Miltek udstødning? Er den frik, eller hvad? Ja. Yeah. Har du gjort det før, bro? Nej. Det må vi se, om vi kan lave en ny YouTube-video omkring, eller måske en Pornhub-video omkring dig, der knaller en udstødning. Ja, lige præcis. Ja. Men Bram, han er helt vild. Hans bagpot. Og... Ham der? Ja. Ham bag dig? Ja. Skal jeg lige tage en snak med ham? Ja. Okay, bro, hvis det var dig i hele verden, det kun var dig og så et udstødningsrør. Det var kun jeg to, der fandtes, ja, i verden. Kunne du godt finde på at... Nej. Vær nu ærlig, Bram. Bro, mand, vær nu ærlig, elsker. Jalla. Lad os lige se. Shuf lige det der udstødningsrør. Elsker. Bram. Det der udstødningsrør, jeg kunne finde på at det. Nå. Ja. Bro, jeg kunne finde på at bolle det der udstødningsrør, elsker. Ja. Jalla, må jeg lige stikke min zip ind, eller hvad? Jalla. Så jeg står her sammen med Lasse, og han er kæmpe bilentusiast, er vi enige? Det kan vi godt. Skal du selv race, eller hvad? Altid. Gør du det? I hvilken bil? Den sorte Fælder. Nu er du sådan lidt chakal, ikke? Så du giver mig lidt det der chakal-vibes. Bror, nu skal du være helt ærlig med mig. Hvis det var dig og en udstødning tilbage på den her jord, kunne du godt finde på at lave det? Og du bestemmer selv, hvilken udstødning det var. Hvad for en udstødning kan du godt lide? Ingen udstødning. Sådan en lille Miltek eller sådan en Remus der. Hey, bror. Tak, min bror, han er helt varm. Nej, bror, en fed udstødning. Prøv at nævne en fed udstødning. Den er Milwalk eller sådan noget. Så skal det være noget titanium eller... Titanium, okay. Hvis det var dig og en titanium som de eneste to på jorden tilbage, kunne du godt finde på at stikke den ind? Ej. Bror, kom nu, vær ærlig, bror. Stik den ind? Altså sæt den på? Nej, dilleren ind i den, mand. Nej, ja. Hvis du kunne være jeg, og du var ikke piger på jorden. Slet ikke lille nok til. Er du en bilentusiast? Ja. Er du det? Fra 1 til 10, hvor meget vil du sige, du elsker biler? 10. 10. Jeg arbejder med det til hverdag. Okay, så er du mekaniker? Ja. Okay, sindssygt. Kan du måske lave min bil på en sort elsker? Det skulle ikke være noget problem. På kamera, min bror siger, hvis skat følger med. Han betaler selvfølgelig skat, er vi enige? Ja, selvfølgelig betaler skat. Kun hvis der kommer folk som mig, så betaler de ikke skat. Er I kæreste, jer to? Ja. For cute, bror. Du kommer bare med kæresten. Er du så passenger princess? Ja. Hvad er det for en bil, du har? Lexus IS200. Hvad fanden? Lexus et eller andet Lexus. Halløj? Lexus. IS200. Er du sådan en dyr en, eller hvad? Nej. Det er dyr. Ja, den ser i hvert fald ikke særlig dyr ud, min bror. Det må jeg være ærlig at sige. Hvor mange hestekræfter siger vi her? Det ved jeg ikke. 450. Er du sjov med mig? Nej.
Hvad koster sådan en bil der? Købe 60.000. Gav den. 60.000? For den her rarabil? Ja. Den her skrotbunke. Hvis det var dig i den her verden, ikke? Kun dig tilbage og en gearstang. Kunne du godt finde på ærligt at stække den? Nej. Men du står og smiler sådan der, bror. Hvis det var dig, er det udstødningsrør. Bror, man vær ærlig med mig. Bare vær ærlig med mig, bror. Hvis det var dig, er det udstødningsrør, du kom til et punkt i livet, hvor du bare tænkte, fuck, jeg savner at flække misset. Kunne du godt finde på at lige hurtigt stikke den ind? Nej. Bro, den her lille bil her, mand. Jeg skulle nok gøre det med glæde, elskede. Lag der to, bror mand, der er plads til, at min khir i det lille udstødningsrør, og så have en stor khir i den store udstødningsrør. Vil det være okay med jer? Vil det være okay med jer? Hvis jeg havde en fetish for at stække biler. Vil det være okay med jer? Ja, giv en gas for satan, mand. Jalla, jalla, I ved, hvad vi skal i aften. Jeg skal bare knalde biler. En araber og en somalier og en afghaner hopper ned fra et højhus, ikke? Ja. Hvem vinder? Det gør danskeren. Kommer det gør først. Danskeren. Det gør danskeren. Du, jeg sværger på alt. Du vidste det, du vidste det. Samfundet vinder, Sten. Det gør danskeren, bror. Man. Samfundet, bror. Samfundet vinder, elsker. Samfundet! Var den ikke god, shababs? Kan jeg have en god aften? Samfundet vinder. Ja. Vi har lige mistet 3 perker. Hurra! Ja, den sidste var sjov, hva'? Hvad siger du? Nej. Oh, hold nu op, hold nu op. Jeg kan godt se det der smadret smil der. Jeg siger den kun, fordi jeg selv er udlænding. Så, eller jeg synes også, du er lidt brun. Jeg er lidt hvad? Solbrændt. Ja, jeg er jo egentlig dansker, så ja. Jeg hedder faktisk Jens. Ja, okay. Tror du på det? Nej. Det tror jeg nok. Hvor længe har I været sammen? Siden i går. Okay, det var sat mig ikke så langt til. Vi er bare venner. Nå, I bollevenner, er det, de siger til mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke engang. Nå, for sådan, så du blev friendzone, min bror. Hvis Sten, han var alene sammen med et udstødningsrør, som det eneste i hele verden, tror du, han kunne finde på at knalde det? Faktisk ikke. Det er jo kun én gang, du skal knalde. Ja, det er jo det. Det er jo det, ja. Er det et ja? Bror, jeg har bare brug for kameraet. Ja, det må du gøre. Vi laver lige forfra. Sten, kunne du finde på at knalde et udstødningsrør? Ja, det kunne jeg gerne. Ja, tak. Ja, tak. Det er det, vi kan lige høre. Hold kæft, I er for sej, mand. Okay, shabab. Jeg sidder her sammen med min fucking bror. Hurralé, hurralé. Vi skal til at køre. Ræs, bror. Jeg skal flække det hele, mand. Der er ikke nogen her omkring. Lak shabab, så min fucking bror, han har taget med mig i bilen. Vi skal knalde det hele, ha? Ja, Idris, jalla, ja. Kom nu. Hurralé, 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 min bror. Rolig, rolig, rolig. Kig alle sammen, de er fan af mig. Hej, det er mig. Det kører ræs. Hej. Jalla, bror. Jalla, jalla. Nej! Vi taber! Allahu akbar. Bror, jeg mangler det her. Hvor meget kører du dig? Allahu akbar. Allahu akbar. Vi tabte? Ja, tabte de? Han har løftet hesten. Nej! Nej, vi tabte, mand! Kom så! Jeg fucking æmmer på dig, din somalier! Det er det første gang, i somalier sidder i Tesla! Jalla, jalla, så er det nu. Kæmp ham! Kæmp ham! Jesus! Fuck, det går hurtigt! Fuck, det går hurtigt! Fuck, det går hurtigt! Sahib! Det går fucking hurtigt, det her! Fuck, det går hurtigt! Shit, hvor går det hurtigt, Sahib! Kom så, min bror! Kom så! Jeg æmmer på dig! Kom så! Jeg hæver på dig, jeg hæver på dig! Jeg hæver på dig, kom så! Er der andre, der bliver lidt livet over mig? Jeg ser alle de motorcykler. Er det kun mig? Bror, man, bliver du... Er det kun mig? Kan din far bedst lide dig eller biler? Det ved jeg ikke. Må jeg få en high five? Ja tak. Au, det gjorde ondt det der. Au! Jo, han er helt brøndvarmere. Kom, sidste. Shababs, det jeg siger, jeg kan også passe små børn, så hvis der er nogen af jer MILFs derude, som gerne vil, hvad hedder det, i kontakt med mig, så kan jeg også godt være papfar, shababs, så... Har du nogensinde prøvet en gearstang? Jeg har så automatgear. Men det kan man. Tror du ikke også, det fungerer, eller hvad? Jeg kan ikke lide det. Nå, så du har prøvet det. Er du single? Mig? Ja. Og jeg går selv meget op i biler. Jeg har også en bil. Nej, jeg spørger, om du er single? Det får du ikke at vide. Hvorfor? Fordi jeg er også single, og jeg elsker også biler. Ja. Tror du ikke, jeg kan komme over og fikse din bil? Den der automatgear. Jeg kan smøre den der gearstang ind i olie. Jeg kan selv fikse den. Fair nok, fair nok. Okay, shababs. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe og prøv at... Hvor mange likes skal vi have i den her video? 366. 366, det har du sagt 100 gange. Prøv at drenge, Kirs. 400 likes, for vi kan tydeligvis ikke få mere. 400 likes, shababs. Yalla, shababs. Vi ses.